Jeg havde aldrig, og jeg mener virkelig aldrig nogensinde troet, at det her det var en video, jeg skulle gå hen og lave på min kanal. Det er altså, som I kan se på titlen, min helt egne første Food Champions Rewards nogensinde. Ja, jeg har altså gennemført en hel weekend for første gang nogensinde. Jeg der følger mig på Twitter, I ville have set mit resultat. Hvis I ikke følger mig på Twitter endnu, så er der link ned i beskrivelsen. Gå ind og smid et follow med det samme, det vil jeg sige utroligt stor pris på. Også jer der følger med på kanalen, I vil kunne se flere opdateringer fra mig osv. Så det tror jeg også, I vil være rigtig glade for. Jeg slutter altså på 15-15, som I kan se på screenshotet her. Og ja, det er måske ikke den bedste rekord at slutte på, I know. Jeg har aldrig nogensinde sagt, at jeg er god til FIFA, men jeg er faktisk rimelig stolt over, at jeg spiller en hel weekend færdig, og faktisk altså formår at vinde halvdelen af kampene. Det er jo faktisk en 50% win rate, synes jeg er decent, og der var mange kampe, hvor man kunne have sagt, hvis jeg bare havde været lidt skarp, så kunne jeg have vundet dem. Selvfølgelig var der også nogle kampe, hvor man godt kunne have sagt, okay, der var jeg lidt heldig at vinde dem, så jeg synes, det var sgu egentlig ret godt balanceret. Jeg synes, 15 wins er virkelig, virkelig fornuftigt resultat, også fordi det giver mig, jeg kan ikke synes, det var guld 3 eller guld 2, det giver mig, men det er i hvert fald rimelig lækkert, fordi så kan jeg få nogle gode rewards her på kanalen. Som sagt, vi skal altså en åbne, men I kan se her, at jeg har spillet færdigt. Jeg har altså både Division Rivals og Food Champions Rewards liggende. Igen, første gang nogensinde, jeg skal prøve det her, så jeg synes, altså, jeg er faktisk virkelig, virkelig, virkelig excited. Jeg er sådan, det er ligesom et barn sådan juleaften, bare sådan sidder og venter på sine gaver, bare sådan, jeg sidder bare og venter på mine rewards nu. Jeg vil normalt sidde og vise holdet frem, jeg har brugt, men jeg har solgt hele holdet. Der kommer lidt screenshot frem af det på skærmen her, som jeg lige kan sidde og kigge på. Det var sådan, jeg spillede med holdet, og det er sådan, det så ud in-game også. Jeg lavede ikke nogen ændringer overhovedet, men igen, jeg har solgt hele holdet, fordi til sidst var jeg bare blevet træt af det. Jeg synes ikke, det fungerede længere. Anyways, vi skal forhåbentlig ud og have nogle gode rewards her, så jeg rent faktisk kan forbygge mig et nyt rigtig, rigtig godt hold i hvert fald. Vi krydser fingre, nu må vi se, hvad der sker. Først og fremmest, vi ligger altså ud her med nogle Division Rivals rewards. Jeg sluttede i rang 2. Jeg overvejede, at jeg skulle sidde og spille til rang 1 i går. Jeg manglede sådan 4-5.000 point. Så det er jo ikke fordi, altså det vil måske tage mig en 6-7 sejre. Det kunne jeg jo godt have gjort i går. Men jeg var sådan lidt, ah fuck, jeg magtede faktisk ikke rigtigt at spille FIFA, Tobias. Så derfor tænkte jeg, at jeg slutter, jeg skulle bare i rang 2. Håber da i hvert fald, jeg slutter nok til rang 2. Vi kan se her, jeg har altså en. Hvis jeg tager den her, så får jeg en pakke med sjældne og en mega pakke. Hvis jeg tager den her, så får jeg to pakke med sjældne og to mega pakker. Det er selvfølgelig de untradable rewards. Men jeg tror altså, jeg går med den her. Bare fordi, at ja, jeg vil hellere tage untradable rewards og så få noget mega godt, og så er jeg sådan lidt, åh, men jeg kan ikke engang sælge det. Så hellere tage dem her, og så ved jeg godt, at det måske ikke er sikkert, at jeg får noget godt, men sådan er det. Egentlig burde man bare gå med coinsene. Jeg kan ikke huske, hvor mange coins der er, man får sådan 60k eller sådan noget der, i hvert fald mig. Jeg ved godt, det kunne være, det er måske det sikreste valg. Sådan er det. I hvert fald lige inden vi går helt ind i det, skal vi lige hurtigt have et kig på Team of the Week her. Vi kan se, at der er nogle spillere, man klart helst gerne vil pick. Den allerførste, der springer i øjnene, det er selvfølgelig Antoine Griezmann. Så er der Ben Yedder, også rimelig godt kort. Også fordi hans almindelige kort faktisk går for så meget væk, jeg synes det er ret sygt. Di Maria, der er selvfølgelig Nainggolan, selvom han er venstre eller han er højre kant. Barreto er højt rated, men ikke det bedste kort. Ducouré kunne være decent. Tyson har et godt kort, også selvom ja, ligaen gør nok, at han ikke går for så meget. Der er selvfølgelig my man, Marcus Alonso. Der er en Mats Hummels, der er en Rofier. Der er selvfølgelig også en corner nede på bænken der, så Lars Hotter Martinez kunne også være decent nok at pick. Så der er nogle gode spillere, men ja, altså, der er så også nogen, der er klart bedre at pick end andre. Det ser vi på i hvert fald. Først og fremmest skal vi lige igennem de her Division Rivals Rewards her, og så hopper vi selvfølgelig ind til, Food Champions Rewards'ne. Starter altså ud med den allerførste pack her. Lad os se, hvad den byder på. Det er altså en mega pack, 35k. Undskyld, jeg sidder og gør sådan her med min mund hele tiden. Det ved jeg godt, det lyder mega irriterende. Fik ikke noget godt i den der angreb. Okay, det var så, ja, det var ikke så godt. Modest får vi altså der fra en Asleering. Ja, okay, det var, nej, hopper bare videre. Til igen en 50k pack her, mener jeg det er 12 kort, 12 guld, 12 sjældne, alle 12 er spillere. Så der er altså en god chance for at få noget godt her. Vi kan også se, at det bliver i hvert fald et board. Spørgsmålet er, om det bliver... Nej, det bliver sgu ikke engang, nej, det bliver sgu ikke engang et board. For helvede. Wow. Are you kidding me? For en Giuliano. Ja, okay. Nice. Ikke engang et board i en 50k pack. Come on, man. Se, og så er det så her, jeg sidder nu. Nemlig er sådan lidt, wow. Burde man måske have taget en tradable rewards, bare for at have en større chance for at få noget bedre. Det burde man måske, men altså, oh well, det er altid den, der være bagkloge. For en Xhaka, CS Fabregas, Nani, Marlin, Tammy Abraham. Alle sammen meget kendte spillere, men ja, de går sgu ikke rigtig for noget, så vi gemmer sgu bare lige dem her i klubben, så er resten af transferlisten, og så hopper vi altså ind i Food Champions Rewards'ne. Og vi kan se her, jeg fik altså guld 3, som sagt. Jeg tror, hvis jeg skulle op og have en guld 2, så skulle jeg op og have 17 sejre. Jeg var faktisk på 15-13, da det var, så jeg manglede to kampe, jeg kunne spille. Og jeg skulle bare vinde begge to for at få guld 2. Jeg tager godt ind i den første kamp og møder en modstander, der er længder bedre end mig. Så allerede der var jeg bare sådan, okay, fint. Så fik jeg 15-14, og så i den sidste kamp, der gik jeg bare ind og trollede og fik 15
15-15, så ja, det var ikke så meget specielt over det. Så slutter altså guldtræer, som I kan se her, får stadigvæk to player picks. Igen, der er ikke, så vidt jeg ved, så er der ikke nogen max rating på dem. Det er der nemlig, når man går ned i sølv rewards. Men her kan jeg faktisk, jeg kan være lige så heldig at få Chris Mann, mener jeg det er. Hvis jeg har forkert på den, så lad mig endelig høre det nede i kommentarfeltet. Jeg mener i hvert fald, det er sådan, det er. Har altså også to megapakker, en 50k pack, 30.000 coins, rigtig lækkert. Og så selvfølgelig, ja, direkte kval til næste full shaman, selvom jeg egentlig bare kvalet i forvejen. Oh well, vi hopper altså ind til det her. Okay, igen, jeg forventer ikke det store. Men det kan altså være, vi er rigtig heldige. Det er desværre kun tre spillere, man kan vælge imellem. Oh my god, okay, den første her. Ja, det var meget shit. Jeg tænker, vi tager en Jack Grealish, bare fordi at det er Premier League, ved, og jeg rater faktisk Grealish mega højt. Det er så også det der problem, at man kun, altså her må man kun vælge mellem tre spillere. Når du kommer op i elite, mener det er, så kan du vælge mellem fem spillere. Så det var ikke så godt. Oh well, det kan være, det når at gå op her igen. Lad os se, hvad det har at byde på. Yay, come on. Okay, en 86, hvad hedder det, en 86 Mofie, der har en Marcus Alonso, og altså, jeg vil elske at tage Marcus Alonso, fordi selvom jeg må indrømme, at han ikke er så god, som han har været engang, så rater jeg ham stadig virkelig, virkelig højt. Han har faktisk gjort det godt for os indtil videre i den sæson her, men man kan bare ikke bruge mensterbakken med 69 pace, så skal man til at have ham ind i en custom formation, hvor du lige pludselig smider ham på en center midt, eller sådan noget der vil han sikkert også være meget god, men jeg tror også, at vi går med en Rufier her. Det er stadig virkelig fornuftigt, 86 rated fransk keeper. Altid god at have liggende, hvis du vil bygge et fransk hold, så igen, det kunne være meget bedre, men altså, jeg tager det faktisk rigtig gerne. Jeg tager det fandme gerne. Jeg synes, det er rimelig fornuftige to spillere at få der alt taget i betragtning i hvert fald. Og well, vi hopper videre her. Vi har altså, vi starter med de to megapakker her, de to 35k packs. Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg forventer. Jeg tror ikke, at jeg forventer at få noget godt, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg hopper altså ud i det her, og ja, der var heller ikke noget godt her. Ingen gang et board. Skipper bare videre. Og måske det kan være, der ligger noget godt stadigvæk. Okay, der ligger faktisk, ja, der ligger et Champions League kort. Woohoo! Det er så ikke et Champions League rare kort, desværre. Det er faktisk virkelig trash generelt. Og jeg får en Dimitri Payet, men han går jo heller ikke rigtig for noget. Jeg ved ikke, om der ligger noget nede i noget dubletter her. Der ligger en Giuliano igen. Okay, nice. Okay, det kunne have været meget bedre, men jeg hopper altså ind i den næste 35k pack her. Come on, yeah, lige lidt bedre her måske. Og det der ligner, det er et board i hvert fald. Det er et board, så langt så godt. Spansk spiller, målmand, Iker Casillas. Det er en legend i mine øjne, kæmpe legend. Jeg ved godt, han ikke er et icon, men det bliver han meget snart. Bare roligt, når han går i pension, der går max 1 eller 2 år, så får han et icon-kort i FIFA. 100%. Så jeg kan clickbait jer og sige, at jeg pakker et icon. Eller jeg kan også lade være, fordi at det vil måske være lidt voldsomt. Wow. Endnu et Champions League kort. Let's go! Vi får altså Lovren her fra Liverpool centerback her. Let's go, man! Wow, de ligger der bare, okay. Spredt ud over det hele. Kommer ikke engang frem som det bedste kort i pakken. Det er egentlig lidt sjovt. Det troede jeg faktisk, de gjorde, men altså, hey, okay. Det er bare en lille sjov surprise, der ligger så. Ellers, ud over det, okay, får vi ikke... kan vi sgu lige sende til transferlisten en gang der. Okay, det var så det, vi fik den her pack her. Well, okay. Okay, det kunne have været meget bedre. Det er altså nu, det gælder her. Igen i den 50-kopækken før fik vi kun Giuliano. Så jeg forventer noget meget bedre her. EA, come on, let's go. Er i hvert fald et board der, og det er... Jeg kan aldrig se, om det er en walkout, eller hvad det er. Spansk igen, angriber den her gang, og det er fra Atletico Madrid. Det er enten Diego Costa eller Morata, og det er Morata. Måske lige Champions League kort. Der ligger Champions League kort igen. Let's go. Fuck, det er sjovt. Der bare ligger Champions League kort. Det ligger faktisk en Meunier. Og jeg mener, går han ikke for sådan bare et par k i hvert fald? Det går, ja, okay. Fuck det. Altså, vi pakker tre Champions League kort. Let's go. De kommer ikke engang frem eller noget som helst. En Erik Lamela, ja, han går jo nok ikke rigtig for noget som helst overhovedet, fordi det er bare hans almindelige kort, bare med lidt federe design. Okay. Vi pakker tre Champions League kort. Hey, altså. Okay, så er det her transferlisten her, og jeg tror sgu ikke, at Morata for noget. Det tror jeg sgu ikke rigtigt, han gør, hvis jeg skal være helt ærlig med jer. Nej, det gør han heller ikke. Så det gemmer vi altså bare i klubben. Oh well, det var altså det for de her rewards her igen. Ja, jeg har så håbet på, at jeg pakkede noget, der rent faktisk gik for noget. Bare sådan en spiller, jeg kunne sælge for en 50k måske, så jeg rent faktisk kunne få råd til et bedre hold. Det skete ikke rigtigt, så nu må vi se. Jeg ved sgu ikke, om jeg spiller Weekend League i den her weekend her. Igen, jeg er mere end kvalificeret. Jeg tror, det værste er, jeg tror, jeg havde sådan 1900 point
inden jeg åbnede min rewards, og nu havde jeg, så fik jeg så 2.000 point oveni, så det er bare sådan, at det var lidt waste egentlig et eller andet sted. Oh well, igen, jeg ved ikke, hvad jeg gør. Der er også nogen, der spørger, om der kommer en recap-video ud. Her er problemet. Jeg ville sindssygt gerne, jeg ville faktisk rigtig, rigtig gerne have lavet en recap-video, specielt fordi, at nu har jeg faktisk spillet en hel weekend færdig. Problemet er, at jeg har ikke optaget det overhovedet, fordi jeg sad til et LAN hele sidste weekend, hvor det var, at jeg spillede de her 30 kampe. Og da jeg sad til LAN'et, havde jeg ikke mit capture card med, selvom det sidder inde i computeren, men jeg havde ikke sat det til, så jeg kunne ikke sidde og optage min kamp. Jeg prøvede faktisk på et tidspunkt, det var faktisk det, der gik op for mig sådan, oh wait, det kan jeg sgu da ikke engang. Så det var lidt trist, derfor kommer der ikke nogen recap video, desværre. Hvis jeg spiller Food Champions den her weekend her, så kommer der 100% en recap video ud, det lover jeg jer, men desværre ikke den her gang, I'm sorry. Men det var altså det for den her video her, lad mig endelig høre, hvad I synes om de her rewards her på kanalen. Det her, det var altså, det her igen, det var kun min egen reward. Jeg har også åbnet Nikolaj Carlsen, bedre kendt som Fizzes rewards. Som jeg siger også i den video faktisk til sidst, at jeg ved ikke, om den video kommer ud før den her, eller efter den her. Det ved I selvfølgelig, når I sidder og ser den. Hvis der kommer den her video ud, så ved jeg, at der kommer en ny rewards video i morgen. Hvis den her video kommer ud efter den rewards video, så har jeg nok allerede set rewards videoen. Ja, yeah, you know, okay, whatever. Jeg håber virkelig, at I nyder at se med. Hvis I har, så glem endelig at gå ned og smid like på den. Subscribe til I se mere. Og vi ses.